Hej og velkommen til min første YouTube-video. Jeg vil starte stille og roligt ud med en målmandskarriere, så må vi se, hvor langt den tager os. Jeg har ikke prøvet målmandskarrieren endnu i det nye FIFA, eller semi-nye FIFA. Jeg har stået på mål et par enkelte gange i pro-klubber, men jeg har ikke prøvet målmandskarrieren endnu. Jeg har hørt både godt og dårligt om det, så nu må vi se. Jeg vil i hvert fald lige prøve det ud. Men ellers velkommen til min kanal. Der kommer til at være meget forskelligt indhold. Noget Football Manager 26, noget EAFC 26. I må venligst gerne skrive ned i kommentaren, hvad I kunne tænke jer at se. Men jeg synes bare, vi skal tage i gang her. Som I kan se her, så er vi gået med Lukas Schmeichel. Vi laver sådan lidt, jeg tænkte vi gik efter noget long lost Schmeichel-bror, som først er begyndt at komme frem nu. Men hvad, skal vi ikke prøve at lave noget randomize? Se hvad fanden de lige kan finde på til os her. Den kan jeg godt lide, den der. Hvad, det er den vi går med. Meget simpelt. Ja, hvad skal man sige? Simpelt. Ikke det kønneste, men det er sådan vi kan lide det. Sådan skal det være. Facial, ja tak. Der skal vi have noget. Det kan noget med de her masker her. Er det en lille red face guard for Danmark Premium? Hvad er det for noget? Kan jeg tage den? Det tror jeg. Den tager vi. Noget gloves. Okay, hvad er vi ude i her? Noget Adidas. Jeg ved ikke så meget. Jeg har spillet meget fodbold i hele mit liv, men jeg har sgu aldrig været målmand. Så jeg ved sgu ikke lige så meget om mærker, der er gode og så videre. De her, de ser sgu rimelig fede ud. Det er godt minde lidt om den gamle landsholdet, Danmarks landsholds gamle målmandstrøje, synes jeg, med farverne. Det ved jeg ikke, om det er bare mig. Lad os se. Noget boots. Hvad går vi efter? Det må sgu være det, vi går med. Nummer 29. Okay, som den smarte seer nok har lagt mærke til, så er der ændret lidt på udseendet. Det var ikke med vilje. Som sagt, så har jeg ikke lige spillet mega meget karrieremode, så jeg troede, jeg havde fucket op og ikke har gjort ham højere. Men det viser sig så, at det skulle gerne komme senere, når jeg har valgt positioner og så videre med størrelse. Jeg håber, det er rigtigt, ellers så må jeg overse et eller andet. Jeg forstår det ikke, men det håber vi sker i hvert fald. Men jeg tænker i hvert fald, nu kigger jeg lige hurtigt. Vi tager den her Hand of Gold, starter som 24-årig, og den er også lavet til målmand, som man kan se. Vi trykker på den, goalkeeper, okay. Så er der noget, man kan vælge med en shopstopper. Okay, så det er den der klassiske målmand, der laver gode redninger, man kan regne med. Så er der en sweeper keeper, modern day keeper, comfortable with the ball at the feet and with a high defensive line. Det er mere med fødderne, man bevæger sig lidt ud for boksen. Jeg tror sgu, jeg går med shotstopper. Jeg er ligeglad med, kunne løbe ud og så videre. Jeg vil gerne lave nogle vigtige og gode redninger. Så skulle det... Ja, der kom det. Nu er det jo så lidt akavet, det står på engelsk. Det er lidt irriterende, at det egentlig gør det. Det skulle gerne være de der 190 cm cirka. Okay, så er det hold. Det er en lille smule for oplagt. Men... Leicester City. Jeg bliver nødt til at lave den her Schmeichel reunion. Så det vi gør. Jeg synes, det passer bare for godt. Jeg kan ikke lade være. Så vi kører lidt den der historie med, at Schmeichel-navnet vender tilbage til Leicester. Prøver at få dem op til glory igen i Premier League. Det synes jeg er en fed idé. Så det er det, vi kører med. Og vi tager den på Ultimate. Jeg ved faktisk ikke, om det har nogen ændring. Om vi får flere skud på mål, eller om alle bare bliver bedre, så vores forsvar også bare bliver godt. Det ved jeg faktisk ikke, men det finder vi ud af, kan man sige. Jeg har i hvert fald hørt, uanset hvad, at det skulle være svært at vinde kampe, fordi ens AI's ikke scorer mål. Men nu må vi se. Okay, så er vi inde her. Er det os? Det er ikke os, tror jeg. Det ligner ikke os. Hvornår kommer Lukas Schmeichel ind i billedet? Han er der. The man, the myth. Den nye Schmeichel-legende i Leicester. Jeg ved faktisk ikke, hvad man starter i rating. 68, okay. Og vi har 40 AP points. Vi kan se, at vi er starting 11 fra starten. Skal vi lige ind her og bruge lidt? Okay.
Så vi har vores key attributes her. Shotstopper plus. Der er sgu en Peter Schmeichel. Altså, man burde jo gå efter den, burde man ikke det? Det bliver man jo næsten lidt nødt til. Farmand. Nå, vi skal i hvert fald have brugt 40 AP points, så er vi kommet lidt deroppe af. 76 rated allerede. Det kan godt være, at om det måske er lidt snyd, at man bare gør det. Det ved jeg ikke. Okay, som I kan se her. Vi har... jeg simmede gennem preseason. Jeg ved ikke, hvor sjovt det vil være for jer at se. Jeg synes i hvert fald personligt, det er røvsygt. Lad os gå ind i vores debut her. En ting, jeg har fundet ud af. Jeg tænker, det vil være kedeligt at sidde, fordi jeg har jo hørt det der med, at det er meget svært at vinde kampe, hvis man ser hele kampen. Fordi at ens AI-hold, eget hold, åbenbart ikke kan finde ud af at score. Så det er, at man går ind og player highlights som sin målmand. Så får du kun highlights, hvor du skal redde stort set. Og der er også meget større chance for, at du kommer ind i en highlight, og så står den 1-0 for eksempel. Så har de scoret. Og det er der ikke, hvis du er i den. Men lad os se. Debut for Lukas Schmeichel i Leicester. Så er kampen i gang. Okay, de har noget kontra her, som vores forsvar kommer meget fint ud af. Der er counterattack. Men AI'erne er alt for passive, spiller den rundt. Og hvis de så kommer til en skudmulighed, så skyder de sådan alt for tidligt, eller et eller andet helt fucked. Og ja. Okay. Counterattack igen. Så er det lidt irriterende, at de skal gøre det. Fordi så det kan være ligegyldigt at gå ind og spille highlights, hvis de bare spiller alle ting alligevel. Og I må lige, som sagt, undskylde, hvis der er nogle niveauforskel i lydene. Første video, det er lige for, du ved, skal lige lære det hele og så videre. Men ja. Nå, lad os se. Frispark. Kan de finde på at skyde? Nem redning for Lukas Schmeichel. Første redning. Det var det. 1-1. Til gengæld 1-1. Vi har simpelthen lukket mål ind uden at have spillet. Okay, det var da lidt irriterende. Hvordan det lige fungerer, det ved jeg ikke, om det er en bug, eller om det bare er for, at man ikke lukker 0 mål ind hver kamp. Det er jo selvfølgelig FIFA. Der er masser af bugs. Vi kører igen. Carabao Cup. Anden kamp i Leicester-trøjen. I hvert fald anden officielle kamp i Leicester-trøjen. Lad os se her. De har en okay chance derude. Venstre siden. Kan vores forsvar gøre noget? Vores ball. Okay, straffe. Lukas Schmeichels første straffespark. Lad os se. Kan vi redde den? Første straffespark bliver desværre ikke til en redning. Og vi lukker endnu et mål ind. Ærgerlig start for Lukas Schmeichel i Leicester-trøjen. 2 mål i 2 kampe lukket ind. Ærgerligt. Der er ikke så meget, vi kan gøre der til gengæld. Men vores hold har fået os op på en 1-1. Det var ikke meget action, vi fik. Men... Hvad? Så jeg lige... Hvad jeg tror, jeg så der? Stod vi lige som målscorer? Vi scorede simpelthen i 33. minut. Okay. Ja. Jamen, vores første mål også i anden kamp som målmand. Okay, i 33. minut endda. Det var ikke sådan noget 95, da vi løb op i feltet på et hjørnespark. Det lå så godt med den her karriere-mode her. Med masser af box. Jeg tænker, det er en bug. Jeg ved ikke lige, hvordan det ellers lige skulle lade sig gøre, om jeg bare tog bolden off camera og så bare driblede hele mod West Bromwich-holdet. Løb op og scorede. Ja, jeg ved det ikke. Men de kan i hvert fald godt lide det. Vi får vores første interview. Men alligevel formår vi at få en -5 og er nede i substitute. Jeg glemmer at træne. Det er ikke så godt. Jeg vil takke af for min første video. Det var også på en måde en test. Se hvordan alt fungerer med lyde. Og på en måde også starten af forhåbentlig en karrieremode her serie. Hvis alt selvfølgelig ikke er for bugged, som det virker til at være indtil videre. Altså jeg bliver simpelthen lige nødt til at se her. My career. Vi har et goal. Okay, I så det her først. Men i hvert fald, jeg vil takke af for denne gang. Og sige tusind tak, fordi I gad at se med på min første video. Jeg håber, at den har været nogenlunde overskuelig at kigge på.
Og ellers så ses vi bare næste gang. Vi ses.